sted, men det må vi finde ud af her. Nå, nu er videoen splittet. Det var meningen, at jeg skulle holde den her video under 15 minutter. Men i første omgang er det mig. Første omgang er det mig som stifter forening, og jeg vil godt donere de første på biler, og jeg vil gerne betale stå som ansvar, juridisk ansvar for at betale den grønne årlige afgift, og jeg vil godt betale den der ansvarsforsikring. Og det er altså pengene for medlemmerne af klubben, som vil gå til det, til at dække til det første omgang. Så. Og man kan selvfølgelig også være medlem af Boligløses Bilklub, hvis man har en bil i forvejen. Det er jo både for folk, som både er boligløse og ikke er boligløse, og det er folk, der både har bil og ikke har bil. Men hvis man skal opholde sig i bilerne og bruge dem og køre i dem og have ret til at køre i dem, hvis man har et kørekort, jamen så skal man betale de der 1.500 kroner om måneden, forestiller man 5 kroner om dagen. Bare til at starte med. Det kunne også være 300 kroner om måneden eller et eller andet, men ikke bare starte med en kæmpe beløb. Så 1.500 kroner om måneden, 5 kroner om dagen, det er altså billigt, hvis man er boligløs og at få lov til at opholde sig med nogle biler og sove nogle timer, og man gør det for 5 kroner om dagen. Det er altså billigt. Men det må vi finde ud af. Og sådan en forening skal selvfølgelig også have nogle regler og sådan nogle ting. Altså jeg forestiller mig, at alkohol og stoffer og sådan noget skal selvfølgelig være forbudt inde i bilerne uden aftale. Man må selvfølgelig godt drikke alkohol, men det skal så være, for eksempel hvis bilklubben kører til stranden og fester, eller kører til en grusgrav og fester, eller en skov eller et sted, så er det altså efter aftale. Selvfølgelig, det er alle dem, der må køre, må overhovedet ikke drikke noget som helst. Der er nul alkohol til dem, som har ansvaret for at køre. Dem, som er skipper på bilen, og dem, som er fører bilen, må drikke nul alkohol. Og dem, som er i bilen også. Men det er altså, du er altså ikke at have sådan bilfulde, unge, fulde mennesker. Og man slikker og sidder altså ikke og sover så godt i sådan en bil, hvis man er fuld og dårlig og skal kaste op. Og har tømmermænd og har dårlig mave og sådan noget, så det dur altså ikke at bo i en bil, hvis man har tømmermænd og skal kaste op og fuld. Men det skal selvfølgelig ikke være sådan i boligløs bilklub, hvis man drikker sig fuld, så man bliver smidt ud på den måde. Eller hvis man ryger en joint og sådan nogle ting. Men det er ikke noget, jeg skal ikke have folk, der sidder og mixer joints og sidder og ryger joints ind i bilen. Det gider vi ikke at have. Men der er mange boligløse unge, de ryger altså joints. Det gør det, de ryger joints dagligt. Og det skal altså ikke være sådan en bilklub, at man bare bliver set med joints og sådan noget, så bliver man altså smidt ud. Men vi gider ikke have joints i bilerne, vi gider ikke have folk, der sidder og mixer joints ind i bilerne. Vi gider ikke have folk, der render rundt og sælger has til andre medlemmer. Skal ikke have pusher ind, som går og sælger has til andre medlemmer og sådan ting. Så det man må finde ud af nogle regler, men det skal ikke være sådan nogle firkantede regler af, at bare man drikker mange øl, så bliver man kylet ud. Så bliver jeg jo selv smidt ud af min egen klub, fordi jeg kan også godt lide at drikke mange øl en gang imellem. Det skal jo så heller ikke være, at jeg selv bliver smidt ud af min egen klub, fordi jeg drikker 10 øl i gang. Det skal der også være plads til at gøre. Men alt kørsel og forbindelse med alkohol, det er så 100% forbudt. Alt med alkohol og kørsel, alle der har kørekort og kører de biler. Det er, må man ikke drikke alkohol 24 timer, inden man kører de biler og sådan noget lignende. Og en eller andet der, men det må man finde ud af i klubben og hvad der er. Men der skal være sådan en bestyrelse, skal der være en der kasserer. Og det kan jo organiseres via en Facebook-side og sådan nogle ting, og en mobiltelefon. Klubben kan jo også have en mobiltelefon. Flere mobiltelefoner, sådan at hver bil har, nej ikke hver bil kan jo ikke have en mobiltelefon, men klubben kan have et mobiltelefoner også. Og nu er det jo det, jeg er kendt YouTuber, så der vil også være en mulig chikane på grund af mig, jeg er Monkotel, mig er YouTuber John. Og hærværk mod biler og sådan ting. Så men det må man tage med og finde ud af. Det er svært at gardere sig mod dårlige og tossede mennesker. Men det er også det, hvis man er 10 biler, så kan man altså, teorien kan man jo være, at der sidder 5 mennesker i hver bil. Teorien i 10 biler kan man jo alene være 50 mennesker. Så er der 40-50 mennesker.
Så du forestiller ikke, at alle bilerne er fyldt op, men kan du forestille, at der kommer to, tre unge mennesker, som har noget mod mokko-tv eller mig, eller de hjemløse, eller sådan ting. Kommer to-tre mennesker og finder ud af, hvor man er, men så er der altså bare 50 mennesker. Så man er meget mere sikker i en gruppe, hvis man er andre mennesker, der ved noget dårligt. Så er man altså mere sikker, hvis man er 30, 40, 50 mennesker samlet, eller 100. Så hvis der kommer to-tre unge mænd, der ved noget dårligt, så er man altså lige pludselig 100 mennesker. Hvis man er 20 biler, så sidder 100 mennesker i 20 biler. Nej, men i første omgang er det jo mig. Jeg vil godt købe de første par biler og donere det til foreningen. Og på en eller anden måde skal det laves sådan, at det ikke er mig, der er juridisk. Altså når der begynder at komme nogle medlemmer af de hjemløse speedklub. Som 20, 30, 40, 50 medlemmer begynder at have en del 1000 kroner. Skal det være sådan, at på en måde, at jeg ikke skal være juridisk ansvarlig for at betale de der årlige vægt. Det skal være sådan, at klubben, de hjemløse bilklub, de ejer bilerne. Det kunne så være, hvis det er en forening, jeg ved ikke, hvordan man gør det. Om en forening kan gøre det, eller det skal være et juridisk APS. Eller det skal være en enkeltmands virksomhed, et eller andet, det kan man selvfølgelig også. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Det koster også penge at lave et APS-selskab, det gør det. Så, men det skal være sådan, at det selvfølgelig ikke mig. Jeg skal ikke, jeg er førtidspensionist, og jeg er så også ved at blive gammel. Jeg er 54-55 år, så også ved at den klub skal også kunne køre videre uden mig. Og jeg vil bare starte op på starten. Jeg vil godt bruge nogle 10.000 vis af kroner. Donere biler for 50-100.000 kan jeg godt gøre i starten over nogle år. Jeg kan godt købe nogle brugte biler til 10-15-20.000 kroner kan jeg godt gøre over nogle år, stille og roligt. Og donere til klubben, det kan jeg godt. Men jeg kan jo ikke stå for altid og evigt juridisk ansvar. Jeg kan jo ikke stå juridisk ansvar for 10 biler, jeg skal betale ansvarsforsikring på og grøn. Fordi jeg ryger altså også på en lav folkepension, der fylder 68, går jeg jo helt ned på, hvad der svarer til en bistandshjælp. Der får jeg 11.000 kroner om måneden. Så jeg kan ikke stå med 11.000 kroner om måneden som 68 år. Det er altså ikke mange år til. Det er altså kun 14 år. Jeg fylder 14 år om 68. Nej, jeg fylder 68 år om 14 år. Og er nede, hvad der svarer til bistandshjælp til 11.000 om måneden. Så kan jeg så ikke stå der og have ansvar for at betale for 10 biler. Men det kan også være indhold. Jeg er jo YouTuber. Det kunne være indhold på min YouTube-kanal. Men det var min idé, og nu ved jeg, at jeg har kigget på billige brugte biler, jeg har kigget på det i lang tid. De koster for 50 kroner om måneden i grøn årlige afgifter, så op efter. Og i starten bliver det altså nødt til at være nogle billige biler, fordi jeg skal begynde at bare købe en bil til altså en stationcar til 400 om måneden. Kan jeg altså have 8 de der mikrobiler. Altså 8 gange 50 kroner, altså 400 kroner. Så må jeg starte med nogle af de mikrobiler til 50-100 kroner om måneden. Det er dem, som kører over 20 km literen, og så også dem, altså dem, der kører over 18,5. Dem, som kører over 18,5. Nu mangler jeg min kuglepen, jeg kan sidde og pege med. Så hvis det skal være en billig ende, så de der, der kører 18,2, de koster så 100 kroner om måneden. Og dem, der kører over 20, koster 50 kroner om måneden, så det kan være nede i den billige ende der. Og dem, som kører 16 km literen, over 16 kommer det så 1.500 kroner om måneden. Men for 1.500 kroner om måneden kan man altså have, man kan have 3 mikrobiler. Så kunne vi søge på dem, der kører 18 km. Det skal være dem, der koster mellem 50 og 100 kroner per måned. Altså sådan en Fiat Panda her kan der sidde 4 mennesker sove i. Og den koster 50 kroner om måneden plus en ansvarsforsikring. Det bliver nødt til, hvis jeg skal gøre det. Jeg er jo på førtidspension. Hvis det skal være økonomisk muligt, bliver der nødt til at være noget rigtig billigt i starten. Jeg skal også stå. Jeg har altså ikke særlig mange penge. Jeg har også kæmpe gæmpe gæmpe nu.
Det vil være personbiler, og så bliver simpelthen benzin, holder sig til benzinbiler, og så bliver det 18 km literne. Og det er så alle biltyper, men du får ikke nogen stationcar, gamle stationcar, som kører mere end 18 km liter. Det er kun de helt nye, der gør det, så... Og så er der er et hav af brugte biler, man kan købe, som kører, de skal så bare køre, det er min YouTube, min Twitter kanal, det der, og de skal køre mere end 18,2, så det kan jeg lige kigge på. Men det her actionkamera optager ikke særlig godt. Det optager ikke så godt direkte på skærmen her, det er bare for at vise, men alle her, alle der kører over 18,2, for eksempel den her Toyota Yaris, den vil koste 100 kroner om måneden. Det gør man sidder nok og sover bedre i sådan en her, der er bare lidt bredere og lidt... Men på den anden side, man kan have to mikrobiler, for det koster 100 kroner om måneden, og man kan have så to af dem for en bils pris her. Men der er så mere plads i sådan en her. De er så 1,70 m brede og små 4 meter lange. Ligesom en Fiat. Det er Pandaen her, den er så 1,58 m. De er så længere og bredere, den her. Men man kan selvfølgelig have en af dem, og så kan man have fire til 50 kroner. Så det vil være 300 kroner. Altså hvis man havde en af sådan en her til 100, en der er lidt større. Og så 3-4 små, nu skal jeg ikke starte med 5 biler. Men 5 biler kan der sidde 25 mennesker i. Så det er jo bare lige at kunne starte med 4 biler eller sådan noget. Det er heller ikke sikkert, at der er nogen, der er interesseret i sådan en forening. Så jeg kunne starte med 3-4 biler, og så køber jeg selvfølgelig biler. Og så har vi de der Suzuki Alto, men de er altså de aller mindste. Den er kun... Ja, ikke sandt. Den aller mindste. Den er 1,48 m, under 1,5 meter bred. Yes, og man kan selvfølgelig også have små trailer på. Man kan have sådan nogle små box trailer, men så begynder det også. De skal altså også have en plade på, og de skal altså også have en... Der skal i hvert fald en plade på sådan en trailer, så begynder det at blive alt for meget, men også skal have trailer og alt muligt crap at stå. Jeg har ikke nogen steder. Jeg kan jo ikke have 5 biler stående her, hvor jeg bor. Kan ikke have 7 trailers stående, biler og sådan noget. Men alle de biler her, så en Chevrolet Matisse 0,8 liter. Det var godt nok ikke meget motor. Den er 1,5 meter bred, det er sådan en mikrobil også, 3,5 meter lang. Der er alle mulige blandet, man kan. Det er selvfølgelig bedst med en stationcar, men det får man ikke. Yes, denne her har jeg kigget på flit, fordi den kan altså trække 1000 kilo. Den koster 100 kroner om måneden i årlig grøn. Den er 1,70 m og 4 meter bred, og den kan altså trække 1000 kilo. Den kan trække en campingvogn på 900 kilo, og den kan laste 500. Den har jeg på, men der er også en, der kører over 20. Nu kører den 19, der er også nogle af dem her, der kører 20,0. Jeg ved ikke, hvorfor lige den her Mitsubishi Colt. Yes, ved du hvad, vi skal holde videoen under 2 dage nu. Jeg har lavet mange dage nu, jeg kan kigge på det lidt. Jeg vil stoppe med det her, men i første omgang er det mig, der donerer bilerne til de boligløse bilklub. Og det er mig, som skal stå juridisk ansvar for at betale grøn årlig afgift og ansvarsforsikringsnummer. Det er nok noget, jeg først skal starte sommeren 2023. Fordi lige nu har jeg de online lån, jeg betaler 7.000 om måneden, så... Og det er klart, når jeg ikke har de online-lån mere, så kan jeg godt bruge 1.500 kroner om måneden på det her projekt, eller 2.000. Og så medlemmerne stille og roligt, altså det er jo bare 10 medlemmer er jo 1.500 kroner, hvis det er 10 gange 1.500. 20 medlemmer er jo 3.000, så dækker det jo allerede udgifterne i starten her. Yes, nu er jeg stoppet videoen, kan I have en god dag. Yes, cuts.